Jeg er taget til biludstilling, klassisk biludstilling i Paris, og det foregår om dagen, og om aftenen foregår der noget helt andet her i Paris. Der er nemlig bilauktioner, og i går tog jeg til R.M. Sotheby's auktionen her i Paris, og i dag står den på Bonhams auktion her i Paris. Og jeg tænkte, at I lige skulle have lov til at se, hvor fuldstændig fantastisk det er at være til bilauktion. Bonhams har simpelthen lejet det, der hedder Grand Palais, og det er simpelthen en af de mest storslåede bygninger, jeg nogensinde har været i. Ifølge rygterne, så koster det op mod 1 million euro at leje det her palæ. Og for at betale det, så skal der selvfølgelig sælges en hel del biler, og det er noget af det, Bonhams de er allerbedst til. Og her i midten, der kan jeg lige vise jer nogle af de allermest interessante. Vi har blandt andet den her Audi Sport Quattro, som jo er en gruppe B homologeringsbil. Det her det er gadeudgaven, som er udstyret med en 5-cylinder turbomotor. Den lyder fantastisk, den ser fantastisk ud, og så har den her vanvittigt korte akselafstand. Det her eksemplar det er i rigtig, rigtig pæn stand, ligesom mange andre af Bonhams biler. Her kører vi ud i noget mere klassisk, en Ferrari, og det er en 250 GT serie 1. Fantastisk flot bil i en ret unik farve. Heromme bagved en klassiker i samlerkredse, en Mercedes 300 SL Bullwing. Så har vi herover en perlerække af spændende biler. Vi har E-type serie 1 Roadster, 356 Speedster, Austin Healey, Alfa Giulia Sprint Speciale, Austin Healey, Speedster, E-type igen. Det vil sige, de her bliver spejlet dernede. Og det er altså kun på en bilauktion helt op i millionklassen, at det kan lade sig gøre. Her ved indgangen har vi en Porsche 964 Turbo 3,6, en af mine absolutte favoritter, som holder ved siden af en af de biler, jeg synes er en af de allersmukkeste i verden. Det er en Lancia Aurelia Spider. En klassiker fra Daytona. Endnu en klassiker, Lancia Stratos. Jeg har kørt en Lancia Stratos en gang. Den kører ikke lige så godt, som den ser ud, men det er stadigvæk en fuldstændig fantastisk bil. Så har vi en Porsche 356, en Pre-A, det er altså en af de tidlige eksemplarer. Motorcykler, hvis du er til sådan noget. Og ellers så er der bare rækker på rækker på rækker af spændende biler. Og nede i enden, der foregår selve auktionen. Og der kommer Mikkel Thomsager. Og hvis du vil ind og se det her til næste år, så koster det altså omkring 50 euro at komme ind. For de penge får du et ret tykt auktionskatalog, og det i sig selv er nærmest alle pengene værd. Så et godt råd til dig. Tag til Retromobile i Paris næste år, og tag ind og se Bonhams bilauktion. Vi ses!